Tag med til et af årets helt store sportsbrag i Jyske Bankboksen den 7. november. Der bliver masser af drama og hård fight, når Bakken Bears tager imod de danske mestre fra Horsens IC. Oplev blandt andet stand-up-komiker Uffe Holm, sangeren Wafande, DJ Static, dansestjernen Chris Christoffersen fra Bakken Bears og meget mere. Tag hele familien med. Vi ses til kæmpe basketfest i Herning den 7. november. Køb billetten nu på Billetnet.